Jeg hedder Mads Thomasen. THOMASEN. 1. september 93. Jeg må indrømme, at jeg nok tyrer mest til mit højre ben. 1,86 høj, 88 kilo tung. Eller let. OB Fyns, Dalum, 2. div. Næsby, 2. division og / Danmark serie. Marienlyst, 2. division, Fyns serie. Og så Øst Fredericia, 1. division, reserveliga. Jeg vil gerne spille, og jeg vil gerne også være første valg i en klub. Jeg kom derned for at konkurrere med dyr, jeg ikke kom derned for bare at sidde på bænken.